være i den mørke side, kan du tænke mig. Mil! Jeg kiggede i kameraet. Har du noget med Mikkel at gøre? Ved du hvorfor Mikkel ikke... Hvad for? Der virker du jo lille. Nå, det er det vi skal filme. Nej, det er ikke. Ja, det er ikke. Hvad er det? Og så bare mobilen langs siden. Det er cool. Så er det eneste, vi mangler der. Ja. Hvad hedder sådan noget? Telefonsamtale. Så er vi klar. Ja! Nå. For nu af. Det der sker her, det er... Det sker, det er det. Jeg er lige nu i gang med at tage mit filmkostyme af, mens jeg næsten er ved at blive dræbt af et papgevær. Prøv mærke på det her. Og du går i det tredje game, Mathis. Det er ikke pap. Det er ikke pap. Det er fra nu af... Okay. 2.